Med i orden der. Det er sjovt, det der. Men du kan se, at han tager tid ved det også nu. Ja. Da han kom bagud, da afstanden blev øget hen ad lang tid. Ja, når han ikke kan komme forbi, så kan han lige så godt handle sjov. Ja, men det var det. Han kunne ikke tage ham alligevel. Nej. Hvad sker der? Den er lige her, hvor let.